Halløj alle sammen. Vi skal høre, jeg ved hele dagen i dag, og som I så på Instagram, så er det forholdsvis svært at finde et 2 liters patentglas på den her tid af året, fordi at det ligesom er off-syltesæsonen, ikke? Hvad mindre selvfølgelig, man læser på glas og flasker, hvor man sylter hele året, ikke? Reklame for bogen. Hvad hedder det? Så nu skal vi lige se til den der gingerbread, og jeg har faktisk snydt lidt. Og når jeg siger, at jeg har snydt lidt, ikke, så mener jeg jo ikke, at det her, jeg har forberedt på forhånd, som du ved, et hver professionel tv-køkken kunne gøre. Men det er simpelthen, jeg har lavet 2 gingerbox. Nu skal jeg se, hvorfor. Jeg har lavet 2 gingerbox, ikke? Det her, det er den her, som jeg har vist dag for dag nede fra caféen af. Her, der har jeg brugt, hvad hedder det, en sådan mørk, ureffineret sukker, og den her stået nede i caféen. Den her, den har været herhjemme på mit drinksbord. Så nogle af dem, der ligesom har set nogle billeder fra på Instagram fra drinksbord, der har I set den, der har stået her. Og den er nemlig stået i min stue, og, hvad hedder det, og også fermenteret. Men den her er lavet med hvid sukker. Altså sådan noget helt almindeligt hvidt sukker, ikke? Og nu kan man sige, at det her, det er jo ikke sådan et totalt, hvad hedder det, videnskabeligt eksperiment, ikke? Sådan sideløbende. Fordi den er jo stået, den er stået i caféen, hvor at der har jo været måske lidt koldere, der har været hjemme, ikke? Vi har sådan en varm lejlighed og sådan nogle ting, og der er helt sikkert gennemsnitlig højere temperatur i lejligheden, der har været i caféen. Nu når caféen, du ved, der har været påskelukket og sådan noget. Men der er en kæmpe stor forskel i de to. Og der kan sagtens være andre ting, der gør sig skældende. Men nu prøver vi at åbne den, og så, hvad hedder det, og så skal I bare lige se, hvad jeg mener. Nå, nu tænker jeg lige, at vi skulle se side om side med dem. I skal ikke tage det der papir, der sidder der på kanten stadig. Det er fordi, jeg bar den hjem, og så er der noget, der er sådan der spildt over det hele. Det er fint nok. Jeg vil sige, der er kæmpe stor forskel på de her 2 her. Nu skal I bare se her, hvad jeg mener. Så man ser på det fra siden, ikke? Så er det ret sådan nemt at få øje på, at den her, den bruser sindssygt meget. Den her, den bruser lige så meget, altså jeg vil sige, det føles som om, at man har hældt en dansk vand på den her, der så lige står og bare fiser ud, ikke? Hvor den her, der er stadig aktivitet i det. Men man skal ligesom provokere glasset lidt, før der sker noget. Og det jeg tænker, det er, at den her kunne sagtens komme op og køre igen. Det kunne den sagtens. Den kunne sagtens komme helt op. Men den her, den er simpelthen bare, det her, det sker. Okay? Og jeg vil vurdere, at altså, det her, det er det helt rigtige stadie, hvor at vi kan få en fuldstændig kickstartet fermentering, når vi skal op her i store glas herovre lige om lidt. Hvad hedder det? Hvis man putter det her over her i, kan det sagtens også ske, at den starter og bliver rigtig lækker. Men det bliver helt sikkert en sværere start end den her. Den opmærksomme har nok lige set, at der står den her kæmpe en bag. Og den har jeg taget frem, fordi jeg gerne vil lige vil lave en sammenligning. For nu skal I bare se her. Det her, vi har stående her, det er en æblesider. Og den er sådan en fjerdedel færdig i fermenteringen. Og det, I skal ikke mærke til her, fordi her, der er gæringen jo helt op at køre nu. Altså den er på sit maksimale lige nu. Det her, det ligner jo en sodavand eller en fadel, der står og bruser. Ikke? Og det er sådan, det ser ud, når gæringen er helt op at køre, ikke? Sammenligningen med den her gingerbread herover, der er vi ude i mere eller mindre det samme aktivitetsniveau. Og det er også derfor, jeg vælger at bruge den her gingerbread frem for den anden. Og vi starter ud med en totalt let opskrift, okay? Det er bare den her, som alle kan lide. Det er den nemme, det er den hyggelige, det er den, som man vil kunne forvente, at det her skulle blive til, ikke? Nu skal bare se, hvad vi gør. Altså, ligesom en surdej, så er det interessant jo her, hvis vi ligesom, i stedet for, at vi, hvad kan man sige, tapper al væsken af her, bruger det, nyder vores limonade, og så ligesom starter forfra, så er det klart mere interessant, hvis vi kunne tage noget herfra, få den fyldt op med vand igen, tilføjet lidt sukker, så den har noget at spise, og så have en ny en til næste gang, vi ligesom skal lave en limonade. Ikke? Fordi det her, det tager en lille uge at lave. Og det er sgu ikke altid, at man en uge i forvejen ved, at man har lyst til at lave fermenteret limonade, ikke? Og derfor så, og det er sådan, der kan man sige, det er den ene grund. Og den anden grund er, at her der er der altså 500 gram ingefær. Og 500 gram ingefær, det er ikke billigt. Derfor så vil jeg tappe et eller andet sted mellem, jeg tænker, en tredjedel af, eller noget af den stil. Den her mængde af væske, fuld af så meget her aktivitet, det burde kunne fermentere hele det her glas.
og gør det super lækkert. Og som jeg snakkede om i en af de tidligere videoer, så er det her jo lavet med nogle lidt større stykker ingefær. Og det er det jo, fordi det skal, at lige præcis at den her situation her skal blive lidt nemmere. I stedet for, at man ville skulle gøre det meget, meget fint, og altså rive det på et rivejern for eksempel, som man også kan. Men i det tilfælde, der skal man sigte væsken fra, og så få det over et andet glas og så videre. Min erfaring med sådan noget med glas og skifte glas og bruge og så videre, altså det der med at tage noget ud og sigte det og så putte det tilbage i glasset, det er ikke altid en god idé, fordi så skal man have det over i et rengjort glas og så videre, ikke? Og så er der det med, at man får op i en si og forskellige ting og sager. Og så får man det ligesom langt rundt, og det er bare, det for det første så er det unødig logistik, og for det andet, så øger det sandsynligt for, at der kan gå noget galt. Den opskrift, vi kører med her, ikke? Det er 2 økocytoner, okay? Det er super vigtigt, at det er økocytoner, fordi uden på citrusskallen, det som man behandler med, når det ikke er økologisk, det er sådan noget, der dræber gærvækst og bakterier og sådan noget. Det er lige præcis det, som den her repræsenterer. Så hvis der skulle være nogle rester dernede i, det spiller ikke helt. Ikke? Så økocytoner. 2 økocytoner, der er hakket sådan noget fint ud. Kerner og sådan noget, det er fint nok. Og så det der, ikke? Altså ingefær på et groft mikroplan. Jeg kunne godt have varet det af, men altså jeg tænker cirka en håndfuld. Ikke? Cirka 2/3 af den her væske skal sigtes ned i uden ingefærne. Og så hælder vi vand på for resten, og så skal vi selvfølgelig også have noget sukker, som gæren kan leve videre af. Og det er jo sådan så, at når der først er blevet lavet limonade af de her ingredienser her, så kan de ikke bruges igen. Så har man taget alt saft og kraft med dem. Så er vi ude i sådan en 5 gode spiskefuld. Og jeg kører videre på den hvide sukker, fordi det virker som om, at den helt klart fungerer bedst. Og så lader jeg nok blive tilbage her, så at der er nok kultur hernede, der kan starte hele den op igen. Klart, hvis man tømte det hele, og så vil det være en al, altså, så kan det i hvert fald være en for svær start at få i gang igen her. Ikke? Så jeg gemmer lige det her, og så tilføjer jeg vand og så videre, og så skulle det gerne leve videre. Og igen, som jeg vidst nok glemte eller huskede at sige sidste gang, så er det selvfølgelig koldt vand. Vi bruger ikke kogende vand. Hvis man skulle hælde kogende vand op i den her, så ville man slå alle de gærvækster, der lige er blevet hældt ned i. Det vil man jo slå ihjel, så der vil være ingen grund til det. Og så er det bare at lukke den her til her. Og det er vigtigt, at der er sådan en gummiring på, fordi at den her fermentering, ligesom med det, der sker hernede, det er jo bare en forlængelse af det, og faktisk også det, der sker her, så er der jo en udvikling af CO2, og hvor den jo løber ud her igennem det kaffefilter, vi har brugt til at herover, så er vi interesseret i, at den bliver i væsken her. Og det vil sige, hvis man lukker det her til med gummiringen helt tæt, så vil den her helt naturligt karbonere, og det er mega lækkert. Den her type af fermentering, der fortsætter fermenteringen jo, og det er som om, at den ligesom får et peak ret hurtigt efter, at den er færdig, og så bliver den mere og mere sur efterhånden. Man kunne sagtens efterfølgende tage det her, og så sigte det over på en patentflaske, og så gemme det i flasken. Men man skal bare huske på, at den her type fermentering er ikke helt den samme, som for eksempel, når vi laver cider derover, fordi når cideren først er blevet flasket, og lære. Så ligger den og lærer på flasken, og der i mange tilfælde, der bliver den jo bedre og bedre, bedre over tid. Ikke? Der kan man smage på den, og så får man sådan en idé om, at den her er måske god om en måned, eller om et halvt år, eller om et år, eller sådan noget. Den her type fermentering, vi laver her, der er det som om, at når den er færdig, så er det som om, så piker den. Og det gør den i en kort periode, og så bliver den sådan sur, og så videre, så den her form for limonade, vi laver her, det laver vi ikke med sådan et langsigtet perspektiv, og siger, at det her det bliver en god limonade til næste vinter, eller sådan noget. Det her, det er noget med, at vi tænker, at det her, det glæder vi os til at drikke om et par dage. Og så har vi lavet 2 liter af det,
Fordi det er ligesom den mængde, vi tænker, det er nok det, vi drikker i løbet af 1, 2 eller 3 dage. Ikke? Hvis I har nogle spørgsmål overhovedet, så er det jo bare at lige skyde mig en besked. Så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan svare den bedst muligt. Og så den her gang, der smed vi låget på. Og så så bare på køb med den. Tak fordi I så med. Og næste gang vi ser til vores gingerbog, det er når den der limonade er fermenteret færdig. Så åbner vi den og laver en smagstest, og så lever vi den anden op og finder ud af, hvad kan vi nu bruge den til. Okay? Så vi ses snart.